Den helt centrale rolle, som logaritmerne de spiller i matematikken, det skyldes forskellige logaritme-regneregler, og det er dem regneregler, vi kan se her. Og de gælder for 10-talslogaritmen, men de gælder faktisk også for en naturlig logaritmefunktion, som vi kan se herover. Hvis vi så går videre til beviset, så kan vi sådan set se, hvordan vi kan benytte regnereglerne, når vi skal have lavet den her omskrivning. Hvis vi starter, så kan vi sådan set se, at 10-talslogaritmen til AB, men så kigger vi simpelthen på dem, vi lærte på siderne før, med at når 10 det er opløftet i logaritmen x, jamen så svarer det sådan set til potensen. Og på samme måde, hvis man laver den omvendte, jamen så vil logaritmen til 10 i x, jamen det vil sådan set være det samme som x. Og det gør sig på samme måde gældende hernede, hvor vi har, at logaritmen AB, jamen den ved vi sådan set om, at a, jamen det er lige med 10 opløftet i logaritmen a, hvor b, det så er sådan set 10 opløftet i logaritmen b. Og når vi så har det, jamen så ved vi sådan set, at logaritmen, jamen det er sådan set bare til 10 opløftet i logaritmen a gange med 10 opløftet i logaritmen b. Når vi så har det udsagn, jamen så kan vi sådan set gå videre, hvor vi benytter potensregnereglerne, som vi har lært. Og der ved vi sådan set, at når vi har to tal, men det er opløftet i forskellige potenser, men tallet det er sådan set det samme, så kan vi tage potenserne og lægge dem sammen til det angivne tal, for det er jo det samme. Så på samme måde, så hvis vi nu har en potens, der hedder P, og en potens, der hedder Q, til det samme tal, men så kan vi tage det samme tal, som så 10 i det her tilfælde, det kan vi så opløfte i P plus Q. Når vi så går videre med det hernede, så kan vi sådan set se, at når vi skal have isoleret logaritmen a og b, så går vi videre og ser på det, vi har brugt før, nemlig hvordan man finder den omvendte, og hvordan det hænger sammen. Så når vi ved, at logaritmen 10 opløftet i x, det er lige med x, jamen så ved vi også, at når logaritmen 10 opløftet i logaritmen a plus b, det er sådan set er lige med potensen bare. Så at vi kan se, at logaritmen til 10 opløftet i logaritmen a plus b, jamen så vil det sådan set være det samme som logaritmen a plus logaritmen b.